Hej igen. Når følelsen af skam kommer til at begrænse evnen til at navigere i vores liv, så er den ikke hensigtsmæssig længere. Skam har en funktion. Følelsen af skam har en funktion evolutionært i forhold til det med at passe ind i flokken og de spilleregler, der nu engang er der. Men følelsen af skam er ualmindelig ubehagelig. Og hvis vi føler den i forhold til vores arbejdsliv, eller mangel på samme, eller det hvis vi har en nedsættelse i vores arbejdsevne, så vi ikke er 100% selvforsørgende, så kan det være meget, meget begrænsende for det liv, vi har. Også for de muligheder, vi har, eller den power, kan man vel sige, vi har til at søge et nyt job, eller et job, der passer bedre til os. Og det har jeg nemlig dykket ned i og nørdet i Flexalliancen sammen med Karen, som er vores dygtige NLP-terapeut. Karen har skrevet et blogindlæg om skam, og vi har lavet en temadag, hvor du kan melde dig til og blive klogere på den her følelse, og hvordan du selv navigerer i livet i forhold til skam og dit arbejdsliv. Prøv at gå ind på vores hjemmeside og læs mere.